hvis du ikke kunne lide at svømme i det spil her, så kommer du ikke til at kunne lide den her sæson. Nej, det er nok ret nok. Det er nok 80% vand. Ja. Altså, alt er vand. Ja, vi skal nok... Så det bliver pisse ved at bælte. Nå, nej. Jo, men bare roligt. Det bliver rigtig godt. Da du lige sender en invite først og fremmest, tænker jeg. Ja, jeg glæder mig til at se, hvordan det fungerer med... Hej! Med... Lo. Hallo. Hej. Jeg tænker, jeg vil lige fortsætte den for dig. Godt. Mange tak. Synes man om ballpasset? 4-10. Ja. Jo, 4-10. Ja. Det er ikke det bedste. Nej, det er ikke lige det bedste, er det ikke. Hvor Renegade Raider? Jeg tror, at den der kommer som sådan en pack. Det er sådan en lava-udgave. Okay. Så. Ja. What? Der er en legacy traileren. Har du set traileren? Nej. Ah. Og Chugged er der. Let's go. Ja. Men jeg skal bare finde ud af, om man kan bygge på det vand der. For hvis du ikke kan bygge på vandet, så kan du ikke bygge over 90% af vandet. En ting, jeg rigtig godt kan lide ved det ballpar, som de skal gøre for lang tid siden. Det er det med, at man selv kan vælge, om det skal være duelis eller ikke. Ja. Det kan godt være, det er nogle, ikke sådan pæne pickaxes, men tanken er god. Okay, man kan se meget det der. Helvede er det der? Hvad for noget? Det er fedt, så jeg bare ikke. Nå. Den lyder sjov. Det er en shotgun. Holy shit, lige under vand. Ja. Men det er det. Det puller du. Det er jagten. Der er... Er det ikke? Jo. Det er sådan lidt... Ja. Jo, det er jagten. Jo, okay. Det er, inden, det er jagten. Den er bare... Den er rustet lidt. Hunting rifle. What? Hvad er det her for et bum, jeg har? Der er chuck splashes! Oh. Får jeg lige 14.000 XP. Ikke så god. Hvorfor er der kun 20 skud i en burst? Er der så en af jer? Nej, der er 30. Okay. Så altså, han jeg får achievement. Det er en shotgun! Charge shotgun! Er det ligner en vandpistol. Vandpistol? Det ligner ja, jeg har den her. Jeg har sådan en eller anden... Sniper. Inden for charge. Okay. Men der er nogen. Eller hvad? Fik, drenge. Hvor på taget for mig? Åh, jeg havde ikke nogen. Der er en hjemme også, der. Jeg har nok en. Ja. Men der er en med jer. Har folk hængt der? Der er mange ting. Han er død. Så hører dun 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 dun. Oh, den er meget liv. Ja, det er jo ikke skudt til det her. Hvorhen er den? Den herud. Op for så. Åh, shit! Holy shit! Oj, what? Men det er, hvad sker der, men det er skidt. Den er... Næsten død. Prøv lige at lade den lige ramme mig. Okay, man mister. Man mister liv. Den er død. Oh, der er våben. Oh. Åh, se hvad der er der er bowl tilbage. Let's go. Det betyder nok ingen heavy sniper. Man kan holde den her, og se. Wing. Ja, jeg kastede den til dig. Nå, så var du markeret den. Åh, nej. Er der nogen, der har shotgun skud? Jeg har en 0. Og man kan holde bananer og... What? Man kan holde det hele? Åh! Hvem så? Skal vi optage en video? Der er green screen. Hvor vi alle sammen dør nu. Jeg er ikke død nu. Vent. Okay, building i vandet. Get in a... What? Wait. Så, okay, oh. This game. Ja, men man redeployer. Ja, men det er ikke, hvis der man har de der ting i sit inventory. Crash pads. Nå. Building i vandet ud er ændret. Man skal ikke sådan... Man kan bygge over alt i vand. Det er jo altid noget. Okay, vi bliver tvært. Jeg ved ikke, hvor det er ja, det er for... Nej. Gør vi det? Okay. No balls. Okay. Go. Ej, han er stukket af min shotgun. Fuck. Pip, lige når jeg kom ud. Wait, jeg sidder stuck i den her for video. Ja, han står ude med shotgun. Jeg kan jo høre ham. Jeg ramte ham ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skadede ham der. Oh my god, man skader meget. Jeg crackede ham. Ja, for alle grøntsager, det er sådan... Hvis folk spiser ikke nok grøntsager i USA, så skal de lige... Nede det kål, man. Så skal man lige lære det i videospil, hvordan man spiser grøntsager, og så... Ja, det er smart. Det er sikkert derfor. Det er kattemysen, ja.
Der skulle vist være kommet en vault, fordi der står enter caddy corner vault. Sådan. Ja. Så der han. Det havde der. Også fint. Ja, det havde. Men er det så der ham den nye kat der nu, eller er det den anden kat? Åh, oh, der er katten. Er han nede under? En pimse. Det er en kat. Det er skudt på alt muligt. Vi skal herind. Åh, oh, der er tre bots, der skød på mig. Så ender på bilen, og jeg har ikke en ære. Hvem så er du beskudt på? Han skyder rockets efter der katten. Nej. Den har en P90. Så er der en, der gemmer sig der. Eller hvad? Åh, oh, joink. Nå. Først skal... Okay, man bare holde alt. Whee! Wait, så han står og danser på vinduet. Ja, det er nogen bot. De fattede ingenting, men okay, han tager gennem det. Okay, en timeout ud derfor. Nå. Nå. Okay, der wait. Var en anden. Åh, oh, kan jeg blive... Jeg kan blive trash nu, eller hvad? Jeg er trash. Prøv at se, hvor trash er. Han er død. Han er nemlig død. Kigger ham med. Wait, jeg har stadig den der tip-effekt. Oj, der er en mere. Han er skørt. Han er nok. Lorten længe. Den bliver sikkert fjernet lige med, fordi den ikke fungerer som den burde. Leave. Oh, shotgun også. Har katten det? Ja. Ah. Mystic shotgun. Det lyder rigtig hyggeligt. Åh, oh, der er stadig... Åh, oh, shit! Det kunne gå rigtig galt. Okay, lund dig. Mange tak. Har jeg været inde i Walden? Nej. Åh, yes. Oh, det sker. Nå, det er en challenge. Jeg går lige ind. Jeg tror, man skal åbne den, for jeg fik den, ikke? Nej, jeg fik den det. What? Så fik jeg den sikkert også under set. Stockpile. Jeg klarer et eller andet der, det ved jeg ikke lige, hvad. Det bedste sted på den map her, det er det, der hus dernede. Det er en grøntsagshandler. Så der er en masse bokse, hvor der bare flyver grøntsager ud af. Det der quick challenge. Like oh, like a boss. Der er en der er en. Wait, der er en på den. Wait, what? Kan vi også det der? What? What? What the fuck? Mig. Men jeg skal også se, om jeg kan det der. Jeg er på den. Oh, okay. How did you do that? Come back. Det skal være, det bare var en AI. Nej, det var, jeg fik en kill for det. Hvad for? Sej. Du kan godt lade være med det der, jeg dum hej. Er du sindssygt, de er bare ude på en svømmetur, hvor de to derhenne? Nu er vist. Åh, oh, se! Assault Marauder. Kan du styre den? Ja. Yeah. What the? Jeg styrer hejen. Det. What? Kan vi så skyde den? Nej, det kan man ikke. Kan du gå på landen? Åh, okay, guldtag, den tror jeg. Tag i stedet for. Dit drenge. Der er en og plejer op til dig, hvis han er ude. En er ramt 6 på en skid. En nok. En nok. To nok nedunder. Han er død. What? Lille hunting rifle? Wow. Ja. What? Åh, oh, det vil jeg have. Oh my god, en XP coin. Okay, man får faktisk 5.000 XP ved den her gang. I forhold til de der 600, man fik i sidste sæson. Ja. Okay, så kan man godt tage dem, når man kommer forbi dem. Jeg vil lige have noget foran den rampe her. Send os! Yeet! Øj, det var faktisk tæt på, at jeg ramte. Okay. Og han har en ven også. Skal jeg lød her? Nok. Ja. Der er endnu en. Sikker. Jeg skal lige. Han har hvor er det her? Ocean Bottomless Chuck Chuck. What the f... Shit. Ring den kunde. Jamen det kan jeg ikke, den er ved at recharge. Jeg tror det er et uendeligt Chuck Chuck. Skal what the... Ja, den er mythic. Der skal drikkes, drengen. Ja, så recharger, så kan man bruge den igen. What? Send mig den lige kun. Wait, hvor er den hen? Ja, jeg droppede den. Ja, jeg spiste den, og den er her ikke.
Se, det er jo lidt... Saki, du ødelægger det hele. Oh. Ej, det er kratte med løgn. Hvad helvede det er. Ja, den... Det er sjovt, drenge. Der er ikke noget healings. Wow. Nå, men jeg er nødt at bruge den. Okay, jeg, nice. Jeg fik en eller anden Mythic AOG også. Den har 30 skud, og jeg har kun 20. Okay. Vi sidder på bakken. Den gør virkelig ondt, den her hunting rifle. Det er helt vildt. Jeg har faktisk et kæmpe stort spørgsmål. Får man stadigvæk victory umbrella af at vinde? Det tror jeg. Den er i battlepasset. Jamen, det er ikke en victory umbrella, det er bare en umbrella. Jeg tror, du får en. Så er det en rigtig spiller. Så er den rigtig. Fuck way, skier. Gør I det? Ja. Yes. Det er jo lidt uheldigt. Hvorfor? Han lå her med. Det var. Prøv lige at se, jeg sender dem op igennem det der. Oh, pister. Oh, nej, der var fall damage, ikke? Nej, det er ikke fall damage. Okay, det var en bug. Man må ikke sidde i en bus, når man gør det. Han er død her med. Åh, fuck. Jeg kunne ikke engang. Nå, nice. Oi, der var bare chartet for evigt, altså. Let's go. Okay, jeg ved ikke, hvor meget jeg skadede dem, men det virker som om, jeg skadede dem ret langt. Jeg tror virkelig, taggen, det er the way nu. Hvad tror jeg også? Vi skal ud i lobbyen og se, om jeg får en glider. Ja. Giv mig den. Glider. Glider. What? Det lyder som om, det er et kæmpe skam. Hold kæft, den er grim. Nå, okay, den. Den der. Den er trash. Den er faktisk trash, men jeg tager den der på lige nu. Det er ikke et våben. Det er min chok. Det er ikke noget våben, det der. Våben! Jeg har fundet en grøn hængler. Kokosnødder. Nej, det er ikke Rickety Rick, det der er Ford Teller. Hvorfor? Og så kan være, det er Rickety Rick. Så er det Rickety Rick. Er det Mythic shotgun det der, som du skal med mig for før? Den synes jeg, du skylder igen bagefter den der. Okay, jeg håber, det er en ny season. Nu er det mig, der burde blive respawned. Så dropper du chokspladsen. Ja, så ser vi, hvem der bliver rebootet først. Det er lidt spændende. Det er selvfølgelig uheldigt, Bim, så det... Nej, jeg går ind og ændrer navn. Lad mig komme ind. Lad mig komme ind. Nej! Jamen. Kom, der langt mig før. Ja, det er for meget shotgun. Det er lort, den shotgun. Og der er helt hold. Du så tæt i bare. Så taggen er meget godt våben, faktisk. 44 i hovedet, det er sgu game. Hvordan fanden fungerer det? Ja, det er god protection. Ja. Den ser jeg lige aldrig. Er der sniped den nummer 1? Nej, en mere nok. Angreb! Jeg charger. Skal jeg løbe? Er jeg ind? Lå. Jeg må ikke skyde. Det er uheldigt. Ah, den er dårlig, den der. Det meget dårlig. Ja, altså. Ej, så bliver jeg snipet op af et vindue af. What the fuck? Oh. Der sidder en oppe i et vindue. Han døde ham, der stak af. Hvilket vindue sidder han i? Nå, det er han. Næh. Ej. Det er gået rigtig galt, det der, men det er sådan givet. Nogle gange, der skal man tage nogle chancer, Bims. Ja, fint. Jeg ser på, at du skal sige til Bims lige nu. Nå, nej, undskyld. Bims, nogle gange, der lyder det bare hårdt, ikke? Den skader altså voldsomt, hvis man rent faktisk rammer den her shotgun. Men det er mere det der med, at man er lidt dependent af, at de rent faktisk er et eller på en. Ja, der går nok langsomt. Der er noget, man ikke bare bliver beamet. Jeg tror, det er mere til at komme ind, frem for, at hun skal pushe folk med. Oh no. Nej, tanken. Der er en lame. Hej, Vimse! Vi skal åbne den. Ja, tak. Fik du en at sige med dem? Yes.
Han er ramt 91. Han er crack. Oj, okay, jeg ramte. Han fortryder nok lige, han lagde til Kai her. Ja. Og man kan også godt få P9 i kister. Okay. Og nu prøver at skyde med en AUG. Okay, den skyder vold hurtigt. Ja, det er det. Holy shit. Den har så kun 20 skud. Så den der boss-scene, den har 50, eller 30 skud i et magasin. Ikke lige mig. Altså, jeg smed den bare ud, som om det var en normal fest. Nå, okay, den skal fange den selv. Man skal ikke ramme den med den. Oh! Nej, den fanger den selv. Miau. Okay, men der er ikke... Der er ikke noget med space for jump. Da. Og shift for boost. Man kan ikke angribe den. Det er lidt skuffet. Hej Saki, vi er hej, brødrene. Hej, kun. Hej. Har vi noget af det der, for seri? Jeg har minis. Kan man kaste dem imens? Det kan man godt. What? Okay. Kan man skyde imens? Man kan skyde imens. What the fuck? Man nærheder dem, for ham. Der er 4 damage. Hvad vil den der i? Altså... Jeg skal ikke skyde til det her hej. Oh shit. Den både. Nej, de står og skyder. To mand. To forskellige både. Skyder han lavere. Hvordan rammer de mig der? Jeg vil lege med hej, altså. Kommer de bare angriber. Ej, den er lort, den her shotgun jo. Back up. Jeg står 2 mand i hovedet på mig. Det kan jeg jo ikke med den her shotgun. Så er det lidt. Jeg var ikke kunnet. Mange tak. Det hedder... The Authority. Oh yes. Men så er der vel hende der guldnighten der her. Hvad har hun af våben, hvis det er? Nå, det er risky det her. Ja. Yeah. Ah, eller det var risky. Jump on board. Fed. En her nede, der ramte 100. Jeg skal lige... Jeg en skaldet. En lige to skaldet. Pusher de mig en i gangen, det er lidt træls. Ah. Det er noget, man kan køre... Kan du køre den bil der, Bømse? Nej, det er ikke min. Der er nogen bil... Det er ikke endnu. Nå, det kan man ikke nu. Det bliver addet senere hen. Nå, okay. Ja, den ene nok. Nå, grab ham. Nice. Der er skadet Bimse shotgun sådan cirka 80 hver eneste skud. Ja. Ikke dumt. Ej, det er min mosdug er engang. Helvede er det her for det mosdug, det er kæmpe stort jo. Man skal holde det ned, og så skal man køre musen derhen. Ja. Men kan man så have flere emotes til nu, eller hvad? Ja. Nej, der er stadig ved. Ja. Han er skabt. Okay, han kan ikke engang se mig. Han er på controller, ham er jo. Ja, han skyder bare. Ja, fedt. Okay, så der er en reboot under vandet, alle mulige latterlige steder, men her nej. Der er jo ikke nogen tæt på her. Der er en helikopter, der er et helt hold her med en helikopter. Nej. Eller også er det... Men er det ice? Det er ice. Nå, det er dem, der crasher ned, de der marauders der, som jeg skød før. Hvordan fungerer den respawn, man? Hvordan skal man respawn? Hvor... Han er nede dygt, du. Men det er også ice, det her. Det kan man ikke. Der er jo 30 meter nede i vandet. What? Du kan jo... Det er ice, der editer vinduer. Tror det er en boss der, eller hvad? Nej, det er det ikke. Det er heavy eller andet. What? What? Hvad er det her? Oh, what the den fuck? Den jeg fik et chok. What the fuck? Det er fiskefolk, jeg har flyttet herop. Ja. Ja, det jo. Ja. Der har jeg ikke lige våben eller noget, som jeg ser fight mod dem. Bimse, kan du... Bimse! Man kan jo ikke hoppe på nogen steder. Bim! Ja, det er jo for højt over, men jeg kan ikke hoppe på. Ej, hvor du dårlig. Men når man får redeploy med den? Jeg ramte ham 91. Oj, det er en kæmpe nerf. Ja. Ja, man får redeploy med den. Okay, ja, det er nok broen til det sidste. Men den ene halvdel er den her. Han kan så stinke efter mig, ham den bitch. Åh, shit, okay. Han har ramt 96 sammen med grappleren. Han har også ramt 96. For fuck.
Han er i min box. 5 til livet af. En her, eller noget. Jeg ramte ingenting. Oh shit. Ikke så meget tilbage. Han jeg tror, det er tid til at prøve drumgun i stedet for. Ej, den er ikke her god. Ja. Skød den ikke langsommere end sidst, så? Jo, det gør den. Det gør sådan, at den sådan, den sådan svæver eller sådan noget. Ja, det er jo mærkeligt at forklare, men den sådan bølger. Det er svært at aim med. Ja, den er også meget fint. Ja, yeah, men spørgsmålet er, om den er svært at aim med, hvis man... På controller? Ja. Du tog det ikke sige. Man har bare floppers for days. Ja, jeg har ikke. Nå, nice. Han er det! Han må godt ældre den, som der bømser. For min skyld. Gør det. Jeg ved ikke, hvad der er. Du ved ikke, at man ældre den, så hold da kæft. Nej, jeg kan ikke huske en ny. Nå, okay. Jeg skulle lige se. Har du lyst til at være med på et tidspunkt, når vi vinder, eller? Ja, det kunne være rigtig lækkert. Ej, jeg var med ved den første gang. Og nu bruger jeg den der. Sådan det her. Aquaman Challenge. Nu besøger jeg lige Bimses grønthandler herovre. Boogie Boat. Okay, det er ikke en grønthandler. Og kæft, der er fest. Wait! Han død. Der er nogle sommerhængs med dem her. Ja. Wait, jeg fik ikke hårdt. Oh, fuck! Okay. Har du dem? Ja. Han der. Han kigger ikke engang på mig. Wait, det kan man ikke... Nå, det er vaulten, eller hvad er det her? Hvis det er en vault. Ja, det er vaulten, okay. Hvor er den boss henne? Ja, det ved jeg ikke. Nogle pickles, hvis de bare sad den. Ja. Han tager ikke damage af pickaxe. Der kan det jo være lige meget. Man kan ikke pickaxe her inden. Nå. Du skal ikke have lov til at åbne den vault. Ej, så er de godt nok også nogle gamere, hvis de går så hårdt. Jamen, det er de. Man ved det. Jeg håber ikke for dem, at de venter så længe på. Så er de godt nok nogle pussies. Jeg har kastet det ind med. Ja, de er her. De er her ved orden. Selvfølgelig er de her. Hold kæft, nogle gamere. Ej, det er da helt sørgeligt næsten. Og de brugte en anden udgang. Ej, hvad? Jeg har ingen idé. Efter dem. Det er da godt nok det mest sørgelige, jeg har set længe det. Efter dem. Så må de kræde med stå med deres store pumps. Drenge. Lige på vej. Skaldet. Jeg har et OB. Han er ikke nok nu. Han... Hvordan er han ikke død? Han der. Okay, der gad til at flyve på app. Prøv den ville bygge. Ej. Jeg har skadet den. Det er den mest svenske, jeg har set i hele mit liv. Ja, det... ja. De tabte den der. Så det var det andet hold, der kom og fedt på det. Kæmpe bait. Det var simpelthen, der var en respawn man i retail på det gamle map. Jamen, der er noget, at vandet ikke forsvinder sig. Ja, true. Man kan også samle de her svampe op og tage dem ned, eller hvad? Nå. Så skal man sikkert holde... Næh, så skal jeg have, en anden knap til. Nå. Så skal man være fuld, eller ja. Det er ikke... ja. Hvem gider at holde på dem, hvis man ikke har dem? Eller har fuld allerede. Der kommer også... Når det er bjørn. Der er angreb! Angreb! Åh oh, nej! Attack! Han charger. Jeg charger. Ui, det var ikke langt fra det der. 53 for den. Den er cool, mate. Han har en RPG. Han bruger på mig. Jeg kan ikke lide det her. Han er skaldet. Hun går ned. Nice. Det er den første RPG, jeg har set. Det er virkelig til spawn range, så gevalgten er på dem. Spawn range var RPG, ikke? Men de havde 3 RPG'er. Så. Nå, okay, men det er bare de første, vi har set. Folk gider bare ikke have dem, I guess. Ja, det går da. Ja. Den er svær at sende 3 med. Ja, lidt. Det kan man! Okay, nu prøver jeg. Da. Easy. Flubber! Nej. Satan! Det er sgu Brutus bassin. Ja. Yeah. Jeg kan den op ved det lille bitte piratskib, så. Wait, Dan, hej. Hvad laver du her? Hej. Lol. Han er drop her. Hva? Der er sådan en guldpistol i, så det er sådan lidt ligegyldigt, men altså... Intet har ændret sig.
Oh, man kan godt pickaxe tegne dem simpelthen. Det fik man ikke en achievement for. Man fik en big tag, så det er fint. Den her, altså... Bare på den her ø her, eller den her, det skib her. Jeg har 3 minis, 2 sløfisk, 2 shock splashes og 2 big shields. Og jeg har fuld skjold. Der er landet det forkerte sted. Ja, lidt. Åh. Kraniets øjne er fyldt ud. Med en XP coin. Man kan komme ind i næsen. Men så er ikke meget med det. Og der kan så meget være en båd derinde. De der mennesker der. Har de RPG'er? What? Ja. Er der en, der snapper? Det er bare de der også. De har også RPG'er. Åh, oh, ja. Det kan være det næste punkt. Au, dumb bitch. Hvad? Du er forsvaret. Kom med to gange, jeg får en hej, hvad? Se, det... Kan du lige komme herover? Åh, shit! Åh! Oh. Der var hegn. Ja! Ej, rolig! Jeg sætter et launchpad, det er jævlig væk. Jeg gider ikke. Hvem er der mange af? Ja, okay. De der sløbfisk, det går, jeg skal bruge dem selv. Har de noget, jeg kan skyde længere end en spawning mic? Okay. What the fuck, deres building er også bare mega... Nej, de laver vinduer. Nej, men prøv se. Det er sådan nogle... Der, det er fint, at det er en anden farve, sådan, så man ikke tror, det spiller. Ja, yeah, true. Er det malet hvid? Men det kunne også være fedt at få skins til sin building. Spil lige over. Det vil jeg gerne have. Det kunne være nice. Det kunne være her nice. Hej. Nej. Oh. Den er lille. What? Den er enchanted, hej! Det var lige en SMG, jeg havde der. Oj! Hallo! Nej, jeg har ikke... Der tog! Ja, min shotgun skadede heller ingenting. 36, eller 35. Hvad fanden? Man snakker lort om den anden shotgun, ikke? Jamen, det går man bare skal en P90. For games. Snakkes ved. Hej! Nå, vi sluttede simpelthen ikke på et win. Men sådan er det. Jeg havde lidt en skuffet dag. Min shotgun, der var ikke god ved mig. Og ja. Ja, vi fik victory umbrellaen, og det er vel det vigtigste. Vi vandt et par games, klarede nogle challenges. Ja, allerede level 13 faktisk. Det går ret hurtigt. I like it. Nå. Tak fordi I ser med på den her video. Ja, kan jeg rigtig godt. Hej.